me down. Don't bring me down. Hej og velkommen til Mugi Gaming. Ja, som sagt så vandt vi jo sidste kamp mod Queens Park Rangers 3-0. Så Smukt. Det var smukt. det var en rigtig fint. Og vi fik 7 debutanter på mænd. Det er synd. Hvor fanden Brug for en anden tilgang til at kone vejbedømte situation. Nå. West Ham, du var lappen. Skal vi tælle ham? Nej. Ja, lad os det. Nej. Jo, for fanden. Victor, er du gay? Ja, det er jeg. Nej, det Havde vi ikke en eller anden, der var værd 300 millioner? Jo, vi har en mega løsning. Jeg synes, man er Marina. Hun gider ikke selv det. 300 millioner. Andy Carroll. Nej. Jo. Skal vi sætte Andy Carroll? Det skal jeg sgu. 300 numse. Og han er kun 3 natter. Hvad sker der, mand? What the fuck? 300 millioner. Fuck? The fuck is happening? Bare så 2,5. Der er ingen, der gider betale 300 millioner. Nå. Det tror jeg ikke. Prøv at tænke, hvis der er nogen, der gør det. Det kunne være sjovt. Jeg tror ikke, der er nogen, der gider det. Nej. Prøv lige, der er næsten ingen, der er råd. United har... City. Tror jeg ikke engang, de har. Jeg mener ikke, de har særlig mange penge i det her. Ingen. Den skal ikke byde, så længe prisen er på det niveau. Så bare lægge den på 150. 100 millioner, så er det sikkert godt nok. 200 millioner. Okay, lige så starte med. Vi kan lige prøve mig. Han er jo ikke helt dårlig alligevel. Nej, Alligevel, okay, det er ikke godt. 170. Skal vi ikke bare sige 170? Jo, lad os det. Fordi vi kan lidt få nogen, der er meget bedre. Vi har jo også allerede 100 millioner næsten. Det er lige nu. Undskyld. Undskyld. Danny Drinkwater scorer ham. For Barnsley. Det er simpelthen det fedeste navn ever. Gør det Drinkwater. Der er også en, der hedder Jan von Fisse. Jan von Fisse? Ja. Det er ikke nok. Der er også nogen, der hedder Gay. Ja. Jeg ved det godt. Ingen vil gøre. Jo. Med det. Hvad? Freak? What? Marvin Martin, han skal få den gode talent. Ja. Vi gider vi. Vi skal betale. Ja, han er midtbane. Det er faktisk godt. Ja, det kan godt være muligt. Men alligevel så mange penge, og vi er ikke helt videre. For når forhold til han faktisk er ret gammel. Nej. Er nogen ordentligt her? Neymar selvfølgelig. Ja. Lucas Moura. Ham byder vi på. Gør vi det? Victor. 4,5. Ja, nu spiller jeg så fuldstændig bøf. Bare, ja, 85 sammen. Nej da. Så masser af penge. 100. Men det venter vi med. Vi prøver. Jeg kan have noget gud indføre for det mennesker. Det er alt. Joke. Jeg kan bare ikke sige det. 3 gange videre end dig i hvert fald. 3 gange. 10 gange. Måske halvanden gang, hvis du er heldig. Det er gej. Du har været verdens mærkeligste grin. Nå. Haha, hvor sjovt. Sæt i smile. Nej! Nej, hvad gjorde du lige der? Jeg kom til at fjerne ham på listen. Ja, det er også lige meget. Nej, vi gider ikke på den der. Jo, vi vil have ham godt. Nej, vi gider ej! Hvor god bliver han? Vi gider ikke! Vi prøver at købe Lucas Moura i stedet for.
Så gør vi det. Du ønsker at se en. Han siger det er aggressivt. Nå, Nej, ikke sikkert. du ønsker at se mig. Ønsker at se mig. Moddydigt. Jeg vil gerne arbejde med Jamie. Og vil gerne være med mit spil. Vi ses. Senere så. Og så siger han det er modvilligt. Nej, hvorfor er det så sur? Ja. Og Jamie siger det bare. Roligt. Hvad er det noget andet, du vil? Skal vi sige noget? Råd. Det var, at han gerne vil anbefale en midtbanespiller eller sådan noget. Anbefale en mulig fremtidig ansættelse. Det er Carragher. Så kan vi få ham som assistent eller sådan noget. Som assisterende manager. Hvor man er 33. Nej, jo 33. Jeg synes, det er overhovedet. Jeg kan tælle med tømmestund. Du siger dækken. Ja, sig på det. Jeg kan tælle med tømmestund. Nej. Og sådan det. Jeg vil ikke den er manager. Ja. Han er jo god, det er Gary. Jamen, det ved vi ikke nu. Vi kan ikke se, hvor god han er. Det er først, når han lægger støvlerne på hylden, at vi kan se, hvor god han er. Støvlerne på hylden. Mm-hmm. Nogen, der er byt. Nogen, der er byt. Suso. Nej. Afvist bud. Vi gider ikke at have Alexander Manninger. Kan vi forstå det? Og så gider vi heller ikke sælge Suso. Og han kan blive lige så god som Andy Carroll, og han er værd 300 millioner. Og der er så ingen, der gider betale det. Nej. Så betyder det, at vi har købt for 300 millioner. Nej, det er fordi vi købte Liverpool købte med for 300 millioner. Ja. Men de har så heller ikke rigtig givet ham en chance. Synes jeg ikke. Nej, Og skadet meget i starten. Ja, så er det nogle lejede til West Ham. Ja, og så blev han så skadet, men han gjorde det fint i West Ham. Ja. Skåret. Spiller faktisk godt i går aftes. Ja. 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 Hvad er det der? Nej, det stod 2-2. Robin van Persie scorer. Hollandske. Nej. Han er meget god. Jamen, jeg kan ikke lide ham, når han scorer mod. Det er anden gang, han scorer mod West Ham til 2-2. Han gjorde det også her i... Er det starten af året, eller hvad det Ja, slutningen af sidste år, hvor de spillede i FA-cupen. Ja, det skal nok være Og så, hvad hedder det, så førte West Ham 2-1. Og så scorer Robin van Persie stort set også der ved samme tidspunkt til 2-2. Men han var offside faktisk i går. Var han det? Ja. Tydeligt offside. Lukas det dumme, jeg ikke kan se skid. Ja, han kan ikke blive på. Nej, Lukas Moura er afvist. Jo. Følger. Nej. Andy Carroll. Der er beast. Der er best. Han var 300 millioner. Kan det godt være, at igen lige vi havde sådan en lille en, ikke? Bare prøv. Pogba, nej. Nej. De spillede. Irriterende væk. De er væk fra os. Bare du. Ja. Nå. Nu skal vi snart til at spille mod Preston. Ja. Ja.
Men Preston, de er i League 1. Ja. Så det skulle være lidt mere overslået. Ja, hvis vi så bunden af Premier League også. Ja, de er dårlige i Premier Victor. Vi spørger bare. Ah. Lidt sej. I må bære over Victor. Sej. Ja. Men jeg tror først Preston-kampen, det bliver i næste afsnit, så glæde til det. Ja. Det bliver spændende. Spændende. Preston, ja. 140.000, yes. Svin. Hvor mange penge har vi i transfer? Vi har 100 millioner. 98 millioner for helt sent. Ja, hey, vi kan lige prøve at se her. Der er en god spil her, nemlig du. Siger det? Ja, han er god. Spiller han ikke i... hvor spiller han lige? Han spiller lidt god. Spiller lidt god. Facelab. De har fået kanilsø. Det hedder facepalm, ikke også? Facelab. Det må være over, Victor. Ja, jeg kan ikke føre det udtryk der. Det er, jeg har faktisk en side, en meme-side på Facebook. Der har 6.000 likes. Ja, hvad var det? Tipsiden? Hvad? Tipsiden? Nej. Altså. Dora. Ja. Du var gonna like Dora the Explorer. Dora the fucking Explorer. Dora the fucking Explorer. Den har 6.000 likes. Jeg kommer da meget stolt af den. Og det er bare de sygeste fede billeder. Ikke billeder, vi lægger ind. Mig og en, der hedder Jeppe. Nej, hvad hedder han? Han hedder Jeppe. YouTube-navn. Han er Limit Hop, men han laver ikke mere, men han skal til at lave YouTube-videoer, så... Ja, der er ikke rigtig nogen her, som vi giver hen. Så vi skal bare følge med. Så skal det nok. Men lige nu Bern, han skal også være stor til den. Ja, det er han også. Men vi regner også snart med, at vi begynder at lave nogle FIFA 13 videoer. FIFA 13? FIFA! Og nogle Call of Duty 2 Call of Duty Black Ops 2 videoer. Og hvad mere? I don't know. Hvad var det med? Battlefield videoer også. Battlefield videoer også. Og Far Cry 3. Probably. Jo, den skal jeg se. Og... Yes, vi får 80.000. Eller Liverpool og serverne får 80.000. Ja, det går også til Liverpool. Ja. Men Fulham med 2-0 over weekend. Den er Murphy. Moussa Dembele. Dembele. Det er jo ligesom tryk på ædet, kan du se det? Victor. Ja. Du ved godt, at jeg kalder mine spillere noget andet. Det er fordi, jeg kan have meget specielt sprog. Hold nu kæft. Jeg fik faktisk 12 i dansk sprog. Congratulations. Vil du have en hat? Ja. Yeah. Det hedder tillykke, hvor du har en hat. Ja, ikke congratulations. Nej, men det er jo ligesom mit sprog, ikke også? Så er du sådan en, der ikke kan engelsk, han bare. Hvor jeg lavet som om, og congratulations. Jeg ikke gratulerer. Jeg gratulerer. Chris Gunter er ude i 3 måneder. Ja. Jeg arbejder. Joseph Kony arbejder sådan med at finde nogle dygtige børn, man kan få med i Liverpool. Helt. Men vores mission er altså Kony 2012. Det er at vinde Premier League. Og i
Kony 2015. Ja. Der er det Champions League. Ja, det synes jeg også. Det er simpelthen Champions League. Nå, det tror jeg faktisk, det var det, vi havde for i dag. Nej. Jo. Nej. Jo, Jacob. Han har samme potentiale som ikke. Og så tilføjer vi. Skal vi tilføje Carroll? Nej. Jo. Jo. Vi får ikke brug for ham. Bare byt. Prøv lige at se. 600.000 per uge. Ja, det kan jeg godt se. Afgivet bud. Men ellers tror jeg tror næsten vi kan købe ham. Bare uden at sælge Eddie Carroll også. Trinks. Landsholdsoverblik. Raheem Sterling. Hvornår er Han spiller på U20-landshold, og han er 16 år. Han er gigatalent. Gigatalent, ikke? Giga. Det lyder så dumt, når man siger det. Giga. Men ja, så er der 2 dage nu, til vi skal spille med Preston Northend. og Indien. Indien tabte Trinidad og Tobago. Indien, som er verdens andet største land i befolkningstal, kan ikke engang vinde over Trinidad og Tobago. Trinidad og Tobago. Så lige der er 1 milliard mennesker i Indien, men de kan ikke engang vinde over sådan et hold, der har måske 1 million mennesker. Og det er elendigt. Ja. De blev jo faktisk engang nægtet at komme med til VM, fordi de ville kunne spille med bare fødder. What? Det ville de. Det må de ikke være med. Jo, skal vi lege? Sejdu Gaida. Han er faktisk så cool. Ja. 3,5. Det synes jeg, du gør. Vi har ikke så mange spillere. Det kan vi simpelthen godt finde ud af. Og han har spillet nogle kampe for Barcelona, så altså vundet Champions League. Ja, 2 gange. Det var 2 gange. Eller har spillet han der? Nej, han har vundet der 2 gange. Ja, det var derinde. Nye kontrakt til. Hvad skal vi give for ham? Eller for lege ham? Skal have dækker deres lønudkostning med 50%, sådan. Nå, ikke. 50%. Det ved jeg ikke. Sådan. Vi skal alligevel ikke. Så behøver det ikke mere. Det er jo Chimjuk. Bangladesh. Ej, altså. Tissermand. Jeg tror det er fordi han skal have så mega mange penge i løn, tror jeg. Så der er ingen der gider at købe de karter. Skal vi ikke bare sætte Andy Carroll til salg for 100 millioner? Jo. Vi skal bare af med ham. Nå. Han nåede jo ikke så mange kamp for os. Carter. Mange Carter. Sidste sæson spiller han kun 7 kampe og scorer 2 mål. Han har spillet Preston. For lån, Victor. Lån. Vi skal bare af med ham snart, inden transfervinduet lukker. Ja. Vi tager en band. Men ja, de to er simpelthen de ved det. Det var det.
Så farvel. Vi sås. Og vi ses nok en anden gang.